Så er turen ved at have startet. 2011. Vi er på en lille opvarmningstur rundt om Milano Lufthavn. Så ser udstyret der med jorden. Og der er Vestø. Så frisk som en havørn. Rinde. Frisk? Ja. Godt. John? Du er kapitan up front, som lægger spidsen an. Er friske? Det ser godt ud. Det er ham, der ligger forrest. Det er også i venstre svar, der kommer bil.